er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. De sidste år har man hørt meget om flygtninge i medierne. Man har hørt meget om, hvordan de skulle integreres på det danske arbejdsmarked. Men langt færre har måske gjort noget konkret. Nu har jeg to gode eksempler på, at det hjælper noget at skride til handling i studiet. Først og fremmest godmorgen og velkommen til Osama Osman, eller Sami, som vi også kalder dig. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og du er, kan man sige, mentee, altså ham, der bliver mentoret i det her nye 3FI-netværk. Og så også godmorgen og velkommen til Per Buch. Du er direktør i Halberg AS. Det er korrekt, ja. Og det er jo jer, der blandt andet har McBaren og Hotel Svendborg og så videre. Hvorfor har du valgt at bruge din sikkert sparsomme tid på at gå ind i det her 3P-netværk, hvor det jo helt kort handler om at skaffe job, ligesom alle os andre, så hænger jobben ikke på træerne, man får dem i netværk. Hvorfor har du valgt at gå ind i det? Jeg synes, da jeg blev kontaktet af netværket, så synes jeg i og for sig, at det var en god tanke, der lå bag, fordi ofte er det jo tilfældighed at afgøre, hvor man ender henne, og når man kommer til et nyt land uden nogen som helst kontakter, så er det jo meget, meget vigtigt, at man kender nogen, som kan være med til at bane vejen for et nyt menneske. Det er jo, som sagt, ofte tilfældighed at afgøre, hvor man ender henne, og det, hvad skal man sige, den tanke, der ligger bag 3P-netværket, det er jo, at vi kommer til at mangle arbejdskraft i fremtiden, vi kommer til at mangle ressourcestærke mennesker i samfundet, og det vil jeg gerne være med til at byde ind på min sparsomme indsats. Ja, det sydfynske erhvervsliv mangler jo allerede i dag, altså på nogle sådan specialstillinger, der er det svært at skaffe folk til, ikke? Ja, det er. Sami, du kom til Danmark som flygtning. Hvor lang tid har du været her nu? Næsten 2,5 år. Så har du lært at snakke dansk hurtigt? Det tror jeg ikke. Nå, det synes jeg. Jeg har jo en kone, der går på sprogskole. Jeg skal hilse dig. Jeg ved godt, det er svært. Men du har jo altså en baggrund, hvor du er uddannet i engelsk litteratur, og ja, så har et certifikat i Human Resource HR. Og så kom du til Danmark, og så var det hele jo ligegyldigt, hvis du ikke kunne sproget, eller hvordan? Ja, det var meget hårdt faktisk. Og jeg havde masser af planer, da jeg kom til Danmark, men det var meget svært, fordi jeg havde også en masse forandringer. Og med sprog, med kultur, med at finde nogle venner og alt muligt, og det er meget svært, hvis du var alene. Så jeg havde en masse planer, faktisk, da jeg kom. Men det var meget svært at bare klare dem. Derfor, jeg tror, at det er meget godt at være en del af 3B-program, fordi det hjælper meget, så du har en konkret plan. Og du vil godt, at det må lukkes. Du har en høj chance til at lukkes. Men der er jo jobcenteret og en masse andre foranstaltninger. Hvorfor er det ikke godt nok? Jeg siger ikke, at det ikke er godt nok, men jeg siger, at det er meget bedre med det. Fordi du har en personlig fokus i, og du vil godt, at du har en person, som han er selv succes, og han har selv masser af erfaring, som praktisk erfaring i et jobcenter. Måske de har erfaring, men det er noget, som det er deres arbejde til at gå det. Så de går det ikke med stor lyst, ellers selvfølgelig, jeg siger, at de vil gerne hjælpe, men på den måde, med 3B, hjælp er meget, meget, meget bedre, og du føler det som personlig hjælp, og derfor de fungerer, tror jeg. Men Per, altså det er jo sådan, de fleste af os ved, altså det er jo sjældent, man får et job ved at søge på en stillingsannonce. Det er jo noget, der kommer i netværk. Er det også det, der er hele tanken, det her bag, at give de flygtninge nogle kontaktpersoner, som har et ordentligt netværk? Ja, og det er jo et spørgsmål om at guide flygtningene gennem det danske system, som jo er rimelig avanceret og uoverskueligt, når man kommer med en anden kulturel baggrund, og måske ikke kan sproget, og ikke kender nogen, som det ofte er tilfældet. Og der har vi jo som erhvervsleder jo en mulighed for at guide vedkommende gennem det system her. Og det er jo, som Sami han siger, så har vi jo ofte med folk at gøre, som jo har nogle drømme, som stikker i alle mulige retninger. Og der er vores, eller i hvert fald min erfaring som mentor, det er, at det er jo ligesom meget et spørgsmål om at gå i dialog med den pågældende og få lavet nogle fravalg. Og prøve at se på, hvordan man nu bedst kan udnytte de evner, som man nu engang har i det danske samfund. Og det er jo Sami i det her tilfælde, der selv har
hvad skal man sige, komme frem til den konklusion, hvordan han kommer videre i samfundet. Men jeg har selvfølgelig været ind over og prøvet at rådgive så godt jeg nogle gange kunne. Men handler det også om at holde fokus, fordi det kan være sådan forvirrende at komme til et nyt land, og der er så mange grene, man kan springe på. Handler det også i virkeligheden om, du siger, at vælge fra, og så måske være meget fokuseret på, hvad det er, man gerne vil? Det tror jeg, i høj grad. Det tror jeg, at være målrettet omkring de indsatser, man laver. Fordi hvis man gerne vil det hele, så er der ikke noget, der bliver sådan noget. Lige om lidt taler vi videre om 3P-netværket. Jeg har besøg af Sami, der jo altså er flygtning fra Syrien, og så Per Buch, der er direktør i Hallberg. Og vi skal blandt andet tale om sådan rent praktisk, hvad de to har bedrevet sammen. Men først er der god musik fra Ed Sheeran. Her er Shape of You. Nu er klokken blevet 9:15. Godmorgen. Det var Ed Sheeran her med Shape of You, og så er klokken blevet 9:18. Og her til morgen, der handler det altså om, at de sydfynske erhvervsvirksomheder i fremtiden i stigende grad vil blive afhængige af flygtninge og indvandrere til at dække deres arbejdskraftsbehov. Og det er vel også lidt med den kasket på, Per Buch, direktør i Hallberg AS, at du er gået ind i det her, fordi vi får jo også brug for folk. Jamen, det gør vi. Det gør vi, og det er jo for at se på jysk træls at se, at der er ressourcestærke folk i samfundet, som ikke udnytter deres evner til det fulde. Det er jo, hvad skal man sige, spild af værdier, kan man sige. Jeg skal sige, at jeg besøger her i studiet af Sami, der er mentee i 3P-netværket, og så Jørgen Steiper, der er mentor i 3P-netværket, hedder det. Og jeg ved, en af de ting, som har været rigtig svært ved at komme til Danmark sammen med, det er jo det her med, at det er en helt anden kultur. I Syrien, der hvis man er højt på strå, jamen så, hvad var det, vi sagde før, så bukker man opad og sparker nedad, hvor i Danmark, der er det er jo en dialog på en helt anden måde. Kan du ikke prøve at fortælle om, du havde fået at vide i det her 3P-netværk, at du skulle mødes med Per Buch? Jeg ved, du googlede ham, og så blev du sådan lidt nervøs, ikke? Ja, jeg blev meget nervøs, fordi jeg fik masser af resultater, og alle resultater, de indikater ham. Og så jeg blev meget nervøs, fordi han er den overste direktør i firmaet, og jeg blev meget nervøs, fordi i Syrien, så du skal være nervøs. Ja. Og så da jeg mødte ham, det var helt anderledes faktisk, fordi han er meget flink, han er meget modest, og det var rigtig godt bagefter, fordi han er meget hjælpsom, og han vil gerne hjælpe. Og så det er helt anderledes i kulturen i Syrien, for eksempel. Ja. Og man ved det jo bare, man tager til Tyskland, så det er et helt andet offentligt system, de har. Altså, jeg har ikke været i Syrien, men jeg gætter på, det er meget anderledes. En af de ting, jeg ved fra mange udlændinge, der kommer, det er, at rigtig mange er autoritetstro. Altså, hvis der er en mand med en kasket, der siger noget, så er det sådan. Sådan er det jo ikke i Danmark, Per. Jeg ved også, det er noget af det, du arbejder med, det med at sige, at man skal være kritisk. Ja. Man behøver ikke være autoritetstro. Nej, det har vi jo ikke for vane at være her i Danmark. Vi har jo for vane at sætte nogle fælles mål, og så er der jo ofte frit slag til, hvordan man når målene. Inden for de rammer, der nogle gange er defineret. Og det er jo den måde, vi har valgt at gøre det på her i Danmark. Og det ser ud til at fungere udmærket. Der er jo mange lande, der kigger til Danmark og Skandinavien i det hele taget for at se, hvordan vi kan få de her samfund til at fungere så godt, som de gør. Og jeg tror i høj grad, det har noget at gøre med den dialog, vi har på tværs af alle skel i samfundene. Og så er det vel også det med sammenhængskraften, at det hele skal kunne hænge sammen, og alle skal kunne se en mening med det, ikke? Mm, i høj grad. Så men nu har du været i gang med det her i 3 måneder, og har jo altså fået lov til at blive introduceret til det danske arbejdsmarked. Hvordan oplever du så nu, når du er kommet tættere på? Det er rigtig godt, faktisk. Jeg har det meget bedre med, hvordan jeg kan læse markedet, eller hvordan det fungerer ind i firma og den arbejdsplads. Arbejdsmarkedet. Så de nogle ting, du kan ikke forstå det, uden at leve det, som jeg kan ikke forstå dansk kultur, bare det at sige det i fjernsyn. Men jeg skal blive ind i en dansk hus i nut og aften til at forstå det, til at føle det. Ja. Det er sammen med 3P. Så når du oplever det, så det er helt forskelligt. Det er forskelligt end at læse det, eller at bare kigge på det. Er det noget at komme ud og få sådan en hands-on, og for lov at mærke tingene i virkeligheden? Ja, det er præcis. Ja. Jeg besøger her i studiet af Osama Osman, vi kalder dig bare Sami, der er syrisk flygtning, og så er jo altså Per Buch, direktør i Hallberg AS. Og det, jeg er jo meget spændt på at finde ud af lige om lidt, det er, hvor tæt er vi så på at få dig i gang? Hvor tæt er du på at få skrabet noget arbejde op? Men lige først skal vi høre god musik fra Nick & Jay. Godmorgen.
Det var Nick & Jay her med hele vejen, og så er klokken blevet 9:55. Jeg besøger her i studiet af Sami, der er mentee og syrisk flygtning. Du har været her i 2,5 år, og det går rigtig godt med dansk, skulle jeg helst sige. Tillykke med det. Tak. Det har ikke været nemt, vel? Ja, slet ikke. Og så er jo altså også Per Buch, direktør i Halberg AS, der blandt andet har McBaren og Hotel Svendborg. Og du er jo mentor i 3P-netværket, og for nye lytter, der lige er sprunget på. Du er en travl her. Hvorfor valgte du at bruge din sparsomme tid på det? Jeg synes, det var et projekt, der burde nyde fremme. Som jeg nævnte tidligere i udsendelsen, så er det jo ofte tilfældigheder, der afgør, hvor man ender henne. Og tilfældigheder, det har noget at gøre med, hvad har man af antenner ude? Hvem kender man? Og selvfølgelig også evner. Og derfor så vil jeg gerne stille min tid til rådighed, fordi vi kommer til at mangle arbejdskraft, ressourcestærk arbejdskraft i Danmark, og det er ikke kun blandt flygtninge indvandrere, som vi skal have aktiveret, det gælder også danskere, som måske vi har godt af en mentorordning, nødvendigvis ikke på direktionsniveau, men måske længere nede i organisationen, således at de får en tilknytning til arbejdsmarkedet fremover og kan klare sig selv. Og nu, når man hører det, så tænker man, det er jo fint, du har fået en mentor, en af de store direktører i byen, men det er jo ikke så meget for kun at skaffe dig et job, det er også lige så meget for at hjælpe dig med at overskue det hele, fordi det kan jo være svært, når man kommer til et nyt sted og har mange planer. Jeg ved, din idé oprindeligt var, at du er uddannet, skal jeg lige sige, i engelsk litteratur, og så også i human resource til hjemme i Syrien. Og din drøm var at åbne et HR-bureau her i Danmark. Ja. Og det fik I så hurtigt snakket frem til, det var måske den bedste plan, fordi det danske arbejdsmarked kan være lidt svært at finde ud af, hvordan kulturen fungerer. I til gengæld så har I lagt en ny plan. Kan du ikke fortælle, hvad der skal ske? Ja, jeg har meget lyst at arbejde med HR, som min karriere er fra. Men på grund af Per Network, han har arrangeret en mødes med en af hans venner, som arbejder i nogle HR-firma. Ja, det store firma Mercury Univald. Ja. Det er præcis, i Kolding. Og så vi har mødes, og vi har snakket om det rigtig langt. Og resultatet var, at konkurrence her, de er meget store med den ting, og det er meget hårdt for mig til at gå det med min baggrund. Ja. Og så har jeg valgt at skifte min plan og lave noget andet. Så bedste plan, vi har fandt ud af det, at min bedste plan at bruge min ulempe til at gå det som fordel. Ja. Og derfor har jeg valgt den kandidat. Og det er altså på Copenhagen Business School? Ja, ja. Det er præcis. Og historien er jo, at du skal på 2 sommerkurser, og hvis du forstår dem, jamen, så er der direkte adgang. Ja. Held og lykke med det. Tusind tak. Og nu langt i projektet. Jeg ved jo, at for 3P-netværket, der er det jo altså en ambition at rekruttere 50 erhvervsmentorer og gennemføre 50 erhvervsmentorforløb. Og man er godt i gang allerede nu. Per, det har jo været noget af en rejse, når du ser tilbage på det. Hvad var den største overraskelse for dig i det her arbejde? Jamen, det var jo nok, hvor meget Sami havde sat sig ind i tingene, men også, hvor meget det strittede i alle retninger, fordi Sami havde jo nogle drømme, og var godt klar over, at han havde brug for noget mere uddannelse, og, hvad skal man sige, dansk uddannelse, for at komme videre i det danske system, og havde jo ansøgninger ind både i Aarhus og i Odense og i Aalborg og i Kolding og så videre og så videre. Så og det viser jo noget om hvor svært det kan være at overskue og komme ind til, hvad skal man sige, sagens kerne og lave en målrettet indsats. Og det tror jeg at det overraskede mig at der var så store muligheder for en flygtning og også hvor svært overskueligt det så i så fald kunne blive. Der sidder jo garanteret en masse af andre erhvervsledere og lytter med. Per, hvis du skal give en melding til dem, hvad har du fået ud af at være med i det her personligt? Jamen, jeg har fået nogle gode snakke med Sami. Jeg har fået et indblik i, hvordan det er at være flygtning i Danmark. Vi har haft mange gode dialoger. Jeg har lært Sami at kende som en rigtig god, en god fyr, som jeg håber alt det bedste for i fremtiden. Og så håber jeg, at jeg har bidraget til, at vi fik en dygtig medarbejder til at være med til at udvikle Danmark i fremtiden. Og jeg vil altså bare lov at sige tak til jer begge to, fordi I kom og fortalte historien. En dejlig historie. Jeg håber, den går videre. Jeg håber, der er andre, der slutter sig til. Det er altså 3P-netværket, der står for det her. Per, mange tak for besøget. Og Sami, jeg vil bare ønske dig held og lykke med sommerkurserne. Og god vind på CBS. Tusind tak. Tak for det. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.